Hey YouTube, det er en game 1, og det er en FIFA, og jeg vil lige vise jer mit hold. Det var bare lige det, jeg ville lide den her video. Det er tysk Bundesliga hold, som I kan se, med Holdby og sådan noget. Og jeg regner med, at jeg skal have en sort spiller her i stedet for S-vejen. Jeg mener, han hedder, det kan jeg faktisk ikke huske, men så har vi en målmand, som er Wienfeller, og han er faktisk over Syren. Jeg havde regnet med, han er faktisk bedre end Adler, synes jeg. Og så er der Hummels, som jeg faktisk synes, der er hurtigere end han egentlig står til at være. Og Santana, han er også mega hurtig. Og så er der Lewandowski, som er rimelig sygt at skyde. Og så er der Larm, han er også rimelig god, og det er han også. Om her Piszczek, eller hvad hedder han? Ja, Piszczek. Og hvad er det, sådan der? Og så er der Reus, der er mega vild. Og så er der ham, han er faktisk ikke så hurtig, men han er faktisk okay god. Går 16.000. Han er fin nok. Og S-vejen, han er bare overpeget. Så har vi Schweinsteiger, som lige er på bænken. Han er langsom, men han er vild nok til at skyde og sådan noget. Og så er der Gündogan, som er overpeget også. Mega vild. Og så det var bare mit team. Vi ses næste video.